Det skal på YouTube. Altså, en lille dreng bliver åbnet af en lille pige. I Ludo. Nej, en terning. Ja. Wow, det er lidt for sent. Det kommer altid for sent, de der etter. Hvad fanden sker der? Kom med, Sikker. Jeg håber, at Det er sin dig. Kom og slå. Hen om mig. Slå. Ordentligt. Det var altså ikke at slå ordentligt. Så er det 1 mod 1 nu. 3 mod 1 før, og nu er det 1 mod 1. Nej, det er Alexanders tur. Det var sådan en, du skulle slå, Alexander. Det er sådan Thor, hun lige har varmet op. Yeah! Wow! Nej, jeg kom stadig på anden liste. Han har haft en brik i rigtig lang tid. Nu er det kun mig. Ja, du tabte desværre, skat. Så må du vinde næste gang.